Sønder Nærå Kirke ligner ikke ligefrem en almindelig dansk landsbykirke. Den interessante bygningshistorie kan man læse om i et hæfte, der ligger til salg i våbenhuset. Anessa Huvernagel tager i 2000 fat på opgaven med at farvesætte kirken og lave et nyt alterbillede. Det bliver til billedet Blå Korsfæstelse. Og i kontrast hertil de okkergule kirkebænke med små forskellige farvebånd indsat i stolegavlen. Blåt og gult et komplementært farvepar, der holder hele rummet i ro i en harmonisk balance. Det 3 meter høje billede er på forunderlig vis flere motiver. Der er både korsfæstelse og opstandelse. Tidens og stedets enhed er opløst. De kraftige farver og de dramatiske penselstrøg gør, at man næsten kan høre det uvejr, der bryder løs, da Jesus dør på korset, og forhænget i templet flænges fra øverst til nederst. Men på samme tid er billedet også opstandelsens klare lys og den åbne grav. Kirken har meget gamle kalkmalerier. Blandt andet billeder af den såkaldte træskomaler, hvis billedunivers får smilet frem hos de fleste. Se mere moderne kunst på hjemmesiden dedanskeskirker.dk.